Så, og også en opfordring til endelig bare at skubbe til mig, hvis I synes, jeg har krøvet lidt for meget i en rille. Men ja, du spurgte Henrik, om det var Niagara Falls bagved, og det er rigtigt, det er Niagara Falls billedet her, jeg havde fornøjelsen af at være i Canada, inden jeg skulle rejse ind i USA, da jeg skulle over og løbe det her Big Dogs Backyard Ultra. Men den rejsefortælling, den er næsten en hel fortælling i sig selv, men den tror jeg, vi kommer ind på lidt senere. Men altså, jeg vil bare lige sådan til at starte med lige at fortælle, hvem jeg er. Jeg er født i 85. Jeg er opvækstet i sådan en meget lille søvnig landsby med, det ved jeg ikke, et par tusind mennesker måske, eller sådan noget lignende. Der var, hvad der skulle bruge i en by med lidt handlemuligheder og en hal og lidt forskelligt, men det var så også ligesom det. Og når man bor i sådan en lille landsbysamfund, som mange af jer formentlig også kan genkende til, så er der ikke sådan det store udvalg af sport. Hos os, der kunne man spille håndbold, eller man kunne spille fodbold, eller da man var helt små, så kunne man dyrke gymnastik. Og det har jeg gjort alle tre ting. Men jeg har ikke været særlig god til noget af det. Sport var faktisk i min familie, så var sport meget noget, man så i tv. Så det var sådan, og det gjorde min familie til gengæld ganske entusiastisk, i særlig grad min far, både håndbold og fodbold. Så da jeg var 17, der blev jeg meget aktiv i fagbevægelsen, og på det tidspunkt, der mødte jeg så en pige, som jeg har kærestet lidt med, og det lykkedes mig at gøre hende gravid, da jeg var kun 19 år gammel. Og vi var gået fra hinanden, da min søn Nikolaj blev født, og sådan, så ja, man kan sige, mit voksenliv sådan rigtigt ægte, det startede måske sådan lidt tidligere, end jeg i hvert fald håber, det kommer til at køre for min egen søn nu. Og han er allerede foran på point, hvad det angår, kan man jo sige. Så er jeg løbetræner, jeg er uddannet vanecoach, og det er sådan det, jeg laver i mit sådan virksomhedsdel af løbetos.dk. Så er jeg også ansat i DGI Nordjylland som løbskonsulent, hvor jeg blandt andet varetager hjælper og understøtter foreninger, særligt løbeklubberne, med at lave udvikling af det. Og så har jeg også en ret stor pind i at arrangere Aalborg Halvmarathon, som jo er det store marathon, der er i Aalborg, med omkring 4.000 løbere på 2 distancer. Jeg tænker sig 3 distancer lige nu, men overhovedet ikke ultraløb, men jo enormt spændende også at få lov at arbejde. Så jeg er simpelthen så privilegeret, at jeg har mindst 37 timer om ugen, der handler om løb, og så kommer min løbetræning ved siden af, og det er heldigvis noget, jeg synes, der er dejligt. Ja, jeg har skrevet her, jeg har en Danmarksrekord i noget så dumt som at løbe 12 timer på løbebånd. Det er det billede, I kan se det nederst. Der er det der, hvor jeg tror måske lige nøjagtigt, jeg har sat Danmarksrekord på det tidspunkt, der hvor billedet er taget. Det kommer vi lidt tilbage til. Og så har jeg var lige inde og tælle op i dag her. Jeg har løbet 31 officielle ultraløb, siden jeg startede i 2017. Og det er både altså, kortere ultraløb og de længere ultraløb. Og jeg har ikke helt talt på, hvor mange backyards, men jeg vil skyde på, at det er godt og vel over halvdelen, der er backyards i et eller andet kontekst. Nu sagde jeg jo det her med, at man kunne gå til 3 slags sport, der hvor jeg boede, og alle 3 var ikke rigtig noget, der sådan var et hit for mig, fordi bold og mine fødder, det var i hvert fald aldrig noget, der blev et hit. Jeg var virkelig dårlig til fodbold. Ikke desto mindre, så gik jeg til fodbold, da jeg var yngre, men det var jo mest den her type fodbold, hvor man prøver at lade være med at sabotere det hold, man spiller for. Og så når man er færdig, så kan man få den her 10'er her, så kan man gå ind og blande slik ind i kafeteriet bagefter, når kampen var færdig. Altså det var på det niveau, jeg dyrkede sport. Så da jeg blev lidt ældre, så begyndte jeg at spille rigtig meget håndbold. Og ja, det gik jo egentlig marginalt bedre, men jo aldrig særlig godt i virkeligheden. Idræt, specielt når vi skulle have atletik, det var på ingen måde et hit for mig heller. Det eneste, der var sådan en lille bitte snært af, måske kunne være sjovt, det var, hvis vi skulle få lov at klatre lidt i nogle reb og sådan nogle ting. Men ellers, altså alt det her klassiske med at løbe, springe højt, springe langt, det var overhovedet ikke noget, jeg synes, det var sjovt. Og skolernes motionsdag, det er til dato, synes jeg, den værste opfindelse, der er. Hold kæft, hvor jeg hader skolernes motionsdag. Eller det gjorde jeg i hvert fald dengang, nu har jeg nok et lidt bedre blik på det i dag, men man kan sige, for mig var skolernes motionsdag jo virkelig bare et eksempel på,
hvordan man bare kan være dårlig til sport. Altså, jeg går i en klasse, hvor der er folk, der kan løbe solen sort, så de ræser jo afsted, og jeg tøffer bagefter og tænker, hold da kæft, men jeg er bare ude på landet her i ingenting, og det blæser, og det er synd for mig, og jeg synes egentlig heller ikke, det er sjovt at løbe. Den eneste undtagelse, jeg tror, der var, det var, at vi på et tidspunkt fik lov til, at vi kunne køre rulleskøjter i stedet for. Fordi rulleskøjteløb var noget, det jeg rent faktisk gjorde en del i, og man kan sige, det er jo også en sport, der er relativt taknemmelig, fordi hvornår er man god til at stå på rulleskøjter? Så det er jo sådan lige min sportslige succes, eller mangel på samme. Det, der sådan lidt kan summere det her op, det er, at det i hvert fald ikke i sådan den sportslige verden, at jeg har fået en masse selvtillidsboost omkring, at det her det er noget, jeg er god til. Jeg spillede håndbold, og hvor placerer man den spiller, der er dårligst på banen, som kan lave mindst mulig ravage? Ja, det er i hvert fald ikke i målet, fordi der vil jeg rigtig gerne have en, der spiller godt. Det er heller ikke i centeren, fordi det er faktisk også en ret vigtig nøglespiller. Det er heller ikke en bak. Så jo, jeg blev selvfølgelig placeret på fløjen, og jeg blev placeret på højre fløj, fordi højre fløj, det er sådan lidt, altså venstre fløj, den reserverer man jo til den spiller, som rent faktisk kan finde ud af det, for så passer det med, at man har højre hånd ind imod målet, sådan at man kan række længere ind i. Så jeg blev placeret på højre fløj, og det var jo så sådan det var, og det var ikke for mig unormalt. Jeg var ikke et super godt hold, de havde, men vi var sådan dog i den øvre halvdel af en B-række på det tidspunkt, og det var ikke unormalt for mig at sidde på bænken 55 minutter ud af en 60 minutters håndboldkamp. Så summen af det her er, jeg har aldrig sådan været specielt meget sportsmenneske, og specielt god til det, i mine børn og teenageår i hvert fald. Så da jeg er omkring de her 18 år, der vælger jeg så at flytte fra den her lille søvneby nede omkring Esbjerg, flytter til Aalborg. Gammel historie med, at der var en pige, og det var der jo faktisk egentlig ikke, efter jeg havde fundet ud af, at jeg skulle til Aalborg og bo. Og det er ikke den pige, der i øvrigt af min søns mor. Det er jo heller ikke den pige, som jeg endte med at blive gift med og senere skilt fra i øvrigt. Men jeg vælger at flytte til Aalborg, der mellem 2. og 3. G, og flyttede på et kollegie, og kendte ikke rigtig nogen, og det var sådan lidt der skulle ske noget nyt. Og så falder jeg i snak med nogle fantastisk dejlige mennesker på det her kollegie her, og så skal jeg ellers lov for, der blev festet. De fleste af jer har formentlig hørt om Jomfru Anegade i Aalborg. Det er sådan lidt en festgade. Den kan jeg love jer for, at vi frekventerede uendelig meget. Og så havde jeg jo sådan set egentlig kun lige sådan været boet heroppe i et godt halvt års tid, da jeg så ligesom fik en besked fra hende, min ekskæreste. Jeg havde kæreste lidt med om, at hun var jo altså gravid. Og der var der i hvert fald en vis sandsynlighed for, at det var mig, der var faren. Og så stod jeg ellers der og havde faktisk lige på det tidspunkt stort set mødt min nu ekskone, som jo så også lige måtte få en besked omkring, at hvis hun synes, jeg var interessant og værd at bruge mere tid på, så skulle hun nok lige være indforstået med, jamen altså kom altså nok også sådan en lille størrelse, som skulle være en del af vores liv i et eller andet omfang. Jeg troede, jeg skulle være civilingeniør i nanoteknologi, så jeg startede på universitetet og fandt ud af, at det var ikke så kompatibelt endda med at have et pænt vildt festliv i virkeligheden, og måske i virkeligheden ikke sådan være særlig arbejdsom i virkeligheden. Jeg har lige så dårlig jeg var til sport, lige så god har jeg været i skolen, og jeg har kommet nemt til det. Jeg er barn af en folkeskolelærer blandt andet, og så jeg har virkelig aldrig rigtig skulle arbejde. Altså jeg har lidt været den trælse type, jeg har aldrig skulle arbejde specielt meget for at få gode karakterer. Og når man så ligesom kommer på universitetet, og der bliver stillet nogle krav til en, så har det godt en tendens til at ændre sig. Så efter 3. semester, så dropper jeg ud af universitetet. Så kan vi lige se endnu et hak på listen over ting, der gør, at min selvtillid ikke nødvendigvis er sådan fantastisk god. På det tidspunkt, der udkommer også sådan et online-spil, som I måske har hørt om, der hedder World of Warcraft. Det hørte jeg om. Tænkte, det lyder så spændende, og inden jeg havde set mig om, så brugte jeg snilt sådan 40-50 timer om ugen på at gøre det, fordi jeg var jo arbejdsløs, boede sammen med min kæreste der, og nu ekskone, og så spillede jeg ellers online-spil i lang tid, og festlivet var lagt lidt mere på hylden, men det vil være synd at sige, at jeg på nogen måde levede sundt.
Så det er sådan lidt min baggrund, så man kan måske godt kigge på, at jeg godt kan lide at løbe rigtig meget, og interesserer mig for sporten nu her, men så er det noget, der ligesom er kommet ind sådan naturligt. Og det er det så bestemt ikke. Og på et eller andet tidspunkt her, så var der sådan lidt det her med, at jeg brød mig faktisk egentlig ikke rigtig om det, jeg så i spejlet. Så et eller andet skulle jeg gøre, og nu har jeg aldrig været den, der sådan synes, det er det fedeste nødvendigvis at skulle rende i fitnesscenter, og jeg føler mig egentlig også malplaceret, og altså man kan se, mine arme her, det er jo ikke ligefrem statur af en, der bor nede i fitnesscenteret 6 dage om ugen. Så det beløb, det var ikke fordi, jeg synes det var sjovt, eller spændende, men det var jo så bare det, jeg måtte gøre. Det der måske var med til at kickstarte, det var, at jeg var, og jeg er en gadget-nørd. Og på et eller andet tidspunkt, så kommer Samsung med den her telefon her, som er afbildet her, som er lavet sammen med Adidas, hvor der var et pulsbælte med. Og I kan jo se på telefonen, der er sgu ikke noget touchscreen eller noget. Vi er altså et godt stykke tilbage i tiden her, og der var et pulsbælte med, og så der var nogle fine høretelefoner med og sådan noget lignende, og så tænker jeg, den kører jeg, fordi så skal jeg i gang med at løbe. Og det satte jo så egentlig noget i gang hos mig her. Men jeg startede egentlig bare med at løbe, fordi jeg skulle løbe, fordi jeg skulle tabe mig. Så altså, jeg havde ikke nogen løbesko, og jeg røg også stadigvæk på det tidspunkt. Og så på et tidspunkt, så jeg var kommet ind i en okay rytme med at løbe, og så tænkte jeg, det går da, jeg skulle prøve at tage det næste step og kvitte de der smøger der. Og min kæreste, hun synes egentlig også, det var måske egentlig meget fedt, at jeg ikke røg, når nu vi skulle til at have min søn på weekend og sådan nogle ting. Og der var sådan mange gode argumenter. Og jeg er nok sådan et menneske, som har en kontakt, der enten kan stå på tændt eller slukket i mange henseender i mit liv. Så hvis jeg gør noget, så vil jeg også gøre det ordentligt. Så da jeg besluttede mig for, at jeg skulle stoppe med at ryge, så tog jeg en kold tyrker. Og de første fester, de var lidt hårde at komme igennem. Dem af jer, der har røget, de ved også, at når man har tendens til at ryge og får en øl, så er det godt nok svært at stoppe. Ellers er det ikke svært ikke lige at tage en med. Men ikke desto mindre, så lykkedes det mig med at få stoppet her, og de første fester, der gik jeg og spiste rigtig mange gulerødder i stedet for, fordi så havde jeg noget på fingrene, og som I måske allerede har, hvis jeg følger med på videoen, kan se, så gestikulerer jeg rigtig, rigtig meget, og jeg har busy fingers, eller hvad man skal kalde det, og så jeg gik og spiste gulerødder og sådan, så jeg nemt spiste sådan 1 kilo gulerødder i løbet af sådan en festaften, fordi så var der noget at beskæftige mine fingre med, hvor dumt det end måtte lyde. Så det er sådan lidt sådan min transaction over til det her med at løbe her. Og så tror jeg, at vi skal prøve at bevæge os lidt i over, der måske er noget lidt mere sådan spændende i forhold til det. Fordi min vej ind til ultraløb, den er sådan set egentlig, at jeg starter i 2007. Jeg starter med at løbe de her 3-5 km en gang om ugen. Og den måde, som jeg løber på, det er, hvor hurtigt kunne jeg løbe sidste gang på den her rute her, så skal jeg gerne se, om jeg kan løbe det hurtigere. Altså det er det, jeg kalder kamikaze-løb i dag. Jeg har bare gået, og så har jeg hjernet igennem. Og der er nogen, der siger opvarmning, det kan ikke glemme alt om. Så snart der er GPS på uret, så er det bare bundgas. Og så må vi bare samle stumperne op bagefter. Det var sådan, jeg trænede de første, faktisk en hel del år. Og trænede jeg jo i virkeligheden så meget sagt, fordi det har jo i mit perception i hvert fald ingenting at gøre med træning, det her. Det er jo bare kaosløb. Så i 13, så har jeg sådan begyndt at løbe noget mere og komme op på løbe en 10 km og sådan nogle ting og gøre det et par gange om ugen. Og jeg havde en god kvindelig kollega, som var den her rigtig, rigtig trælse type, som bare er skidedygtig til næsten alt, hvad hun laver. Og hun er også bare, hun er sporty, og hun er høj, og hun har lange ben, og hun er bare prototypen på, hvordan en løber skal være. Og hun havde begyndt at løbe halvmaraton der, og det var fint. Og hun havde en PR på 1,35, tror jeg det var. Og dum og arrogant, som jeg var på det tidspunkt, så tænkte jeg, ja, men hun er jo en kvinde, så det må jeg jo nok kunne slå. Så uden egentlig noget sønderlig træning, uden at have noget energi med eller noget som helst, så hjernede jeg ud og havde lavet en rute ud fra vores hus,
Og så hjernede jeg ellers afsted. Og det skete jo, som det jo som ofte sker, når man går ud dumdristig og hårdmodig, at så får man en losing. Og det gjorde jeg også. 10 kilometer, så var jeg fuldstændig færdig. Og så stod jeg jo ellers derude midt i det hele med 11 kilometer hjem. Og så var der ikke andet end at gøre en prøve og se, hvordan jeg jo så kunne komme hjem på bedste vis med at løbe og gå. Og det var jo det var hverken sjovt eller nogen god oplevelse eller helt vildt fantastisk. Men da jeg stoppede uger, så er det taget 1 time og 40 minutter. Hvilket jo overhovedet ikke er nogen dårlig tid på en halvmaraton, og måske slet ikke, hvis man ser det i konteksten af, at jeg skulle skifte med at løbe, skiftevis løbe og gå her. Men det siger jo selvfølgelig også lidt om, hvor hjernedødt hurtigt i forhold til mit niveau, jeg har lagt ud de første 10 kilometer, ikke? Altså, og det er jo bare temaet hele vejen igennem. Det går faktisk det meste af et år, inden jeg tænker, at jeg skal prøve at løbe det der halvmaraton igen. Så dårlig en oplevelse ligger det inde i mig, at gå fuldstændig i stykker på det tidspunkt der. Så jeg løber et halvmaraton mere, forbedrer en lille smule, men ikke sådan synderligt. Jeg kan dog i det mindste lade være med at skal gå løbe den sidste halvdel hjem. 15 så deltager jeg så i mit første sådan officielle løb, det er herude i Aalborg Øst halvmaraton. Den er ikke sådan helt flad. Men jeg havde en kammerat, som har en fortid som styrketræner eller styrkeløfter, han har sagt, og sådan virkelig sådan en rigtig pumperdreng-type. Og han var sådan konverteret over til at løbe, og han har løbet den på 1,35, så det må jeg simpelthen kunne slå. Fordi han er en tung dreng, så det må jeg kunne gøre bedre, så det var jeg opsat på. Og på det tidspunkt så har jeg rent faktisk også begyndt at lære en lille smule ting om, hvordan man måske burde træne, og hvad man burde gøre. Så den løber jeg så på de her 1,31, som jo også er en i hvert fald for mig, og særligt på nuværende tidspunkt, faktisk relativt hurtig tid. Det er ikke sådan, fordi jeg overhovedet kan gå ud og løbe en 1,30 halvmaraton, bare sådan for sjov på nuværende tidspunkt. Der kommer jeg også til at finde ud af, okay, på det jeg havde sagt tidligere, skal aldrig løbe et maraton. Det er simpelthen for langt, og det er for dumt, og det er, hvorfor fanden gør folk det? Men så i slutningen af 15, så kom jeg ind til min daværende kone der, så siger jeg, at jeg skal løbe maraton. Det skal jeg simpelthen prøve det der. Og meget true to character for mig, så er det sådan, jeg siger, at hvis jeg skal gøre det, så skal jeg fandme også gøre det ordentligt. Så nu sætter jeg mig et mål på, at skal løbe på 3,30 til mit første maraton i Københavns gader. Og til forskel fra min historik, så er jeg rent faktisk tænkt, nu må jeg sgu nok hellere prøve at på en eller anden måde prøve at spørge en voksen, eller i hvert fald finde ud af, hvordan jeg skal træne. Så på det tidspunkt, der havde Claus Heckmann, som I måske kender, han havde, udgivet en bog, der hed Løb som Eliten, som gjorde rigtig meget op med, eller som jo genopfandt, om man skal sige, det her med, at vi skal ikke gå ud og løbe og selv fuldstændig i smadret hver eneste gang. Og på en eller anden måde tiltalte det meget. Når man kigger sådan tilbage på min historik, så er det jo nok også, fordi det jo netop er det, jeg har gjort, og egentlig ikke synes har været specielt fedt at gøre. Så jeg gik meget metodisk til værk, og fulgte de her planer nøje, og lavede skemaer, og planlagde, og jeg løb til arbejde 3 gange om ugen, og for at kunne få min træning ind rigtigt, for det var det tidspunkt her, der kitesurfede jeg også. Så det skulle også helst lige være tid til, og det gør man jo altså, når vinden blæser rent faktisk. Så det hele her, det bliver sådan noget omkring det. Første maraton går fantastisk lige indtil det overhovedet ikke gør det længere. Og omkring, hvad bliver det? Omkring 32-33 tror jeg det er, der bliver indhentet af fartholderne, og jeg kan, mens jeg er nede at gå, er virkelig slag i ansigtet. Jeg prøver sådan at komme op igen i løb. Det går ikke. Eller det vil sige, at jeg kommer op i løb og ender faktisk med at overhale den, for så kun at må ned og gå igen, blive overhalet af dem en gang til at sige, nej, det kan simpelthen ikke passe. Så løber jeg op til dem, og så følger jeg dem faktisk hele vejen. Jeg følger dem faktisk hele vejen op over Langebro på, og det er jo så den gamle København Marathon, hvor man ligesom løber op over Langebro, og så ned rundt om, og så slutter jeg inde på Islands Brygge herinde, ikke? Og der er så gået de her 42 kilometer der, og jeg kan bare mærke, at jeg er nødt til at gå igen. Eller jeg kan i hvert fald ikke følge med de her fartholder længere, så jeg slipper dem. De løber fra mig, jeg løber ned på opløbsstrækningen, og der hvor jeg løber ind på den her opløbsstrækning her, jeg har måske
100 meter i mål, eller sådan, hvis jeg overhovedet har så meget. Altså, jeg kan se målet derhen, jeg kan fornemme stemningen, der er tusindvis af mennesker, der står, og jeg kommer bare at mærke, at jeg kommer ikke i mål. Jeg er nødt til at skal ned og gå. Og når der stopper op, jeg er måske ned og gå 1 sekund, eller sådan, og så kan jeg virkelig mærke, okay, jamen, hvis du ikke bevæger dig hen imod mål væsentligt hurtigt, end du kan i gang lige nu, så kommer du ikke i mål. Så bliver du en af de der famøse mennesker, som har udgået på et maraton efter 42 km. Det burde faktisk ikke være muligt. Så jeg tænker selv i gang, løber i mål, og så kollapser jeg på målstregen, ryger ind til samaritterne, for drop, og det ene og det andet, og er voldsomt dehydreret, og er helt forvirret, og har det helvedes til, for at sige det rent ud, og har det resten af dagen, har det virkelig, virkelig dårligt, og vi skal flyve hjem, og jeg sidder og kan ikke overskue at komme igennem security i København Lufthavn, bare fordi, at jeg har det så dårligt, jeg føler, at jeg skal kaste op hele tiden. Så fantastisk første maraton, jeg ellers fik lavet mig der. Det der trods alt var, det var, at jeg var der alligevel kun de her få 19 sekunder fra mit mål på 3.30, så helt udueligt var det måske ikke. Og det leder mig så også videre til 17, hvor jeg løb mit andet maraton, som jo så var alt det, som jeg havde håbet mit første maraton blev. Og det er også i 17, hvor jeg løber mit første ultraløb. Og grunden til, at jeg bruger lidt tid her på lige at fortælle, hvordan min rejse den kommer fra, det er, fordi jeg har mange kæpheste, men en af mine kæpheste i relation til løb, det er, at der er for mange, og det ser jeg både i kraft af dem, jeg sådan møder undervejs, men også dem, jeg sådan træner. Der er i min optik alt for mange, som har alt for travlt med at komme for hurtigt hen, som om, at et maraton eller et halvmaraton eller et ultraløb er det ultimative mål, og der skal jeg bare hen lynhurtigt. Jeg startede med at løbe, ikke fordi jeg overhovedet skulle løbe hverken halvmaraton, maraton eller ultraløb. Jeg startede så faktisk også med at løbe, fordi selvom jeg ikke rigtig kunne lide det. Det kan man altid diskutere, om det er fornuftigt. Men jeg startede egentlig ikke, fordi jeg skulle være løber. Jeg så ikke mig selv som løber de første mange år. Det var bare noget, jeg gjorde. Så jeg har haft et spænd på 10 år til lige så stille at bygge op, eller lige knap 10 år et spænd til at bygge op fra at løbe de her 3-5 km om ugen, til at løbe maraton første gang, og til at løbe maraton anden gang i 17. Så det er noget af forklaringen, når folk kigger på mig og siger, hvordan i alverden kan du holde til at løbe 300 km om ugen? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Nummer 1, og det første jeg siger, det her altid, jeg løber faktisk heller ikke 300 km. En del af det går jeg jo altså. Og nummer 2, det er, jeg har givet mig tid til, ikke fordi det har været bevidst, det kan jeg ikke så kredit for, men der er sket noget, der har gjort, at jeg har givet mig tid til at få bygget min krop op til rent faktisk, og langt hen ad vejen kan holde til de her ting her. Så spørgsmålet er jo så, jamen er der overhovedet et liv efter maraton? Da jeg havde løbet min første maraton, så var jeg ret sikker på, at det her det bliver en engangsforestilling. Det var fandme ikke sjovt. Men jeg kunne jo også godt se efterfølgende, at der er jo noget spændende ved det her. Det triggede sgu et eller andet i mig. Altså det her med at lege lidt med, at man kommer ud, bliver presset lidt ud af den her konformitet, hvor alt er bare ting, vi kan løse nemt, og altså, vi kan bare åbne for vandhanen, så er der vand, han har sagt. Ikke? Altså, der var sgu et eller andet, der gjorde det spændende. Og det var derfor, at jeg sådan ligesom sagde, okay, nu løber jeg mit andet maraton. Og mit andet maraton var det, som jeg sagde, det var alt det, jeg håbede det første maraton var. Altså, jeg har ikke løbet super mange maratons. Jeg er gået ret hurtigt videre fra maraton, men jeg har måske løbet 10-12-13 stykker eller sådan noget. Det her det er til dato stadigvæk det bedste maraton, jeg har løbet. Det er ikke det hurtigste maraton, jeg har løbet, men det er det maraton, jeg har løbet med den absolut bedste følelse inde i kroppen og i maven. Altså, jeg havde en fornemmelse af, at jeg var Superman. Og grunden til det var, at jeg løb og havde overskud så efter 25-30 km, uden jeg egentlig tænkte over det, så satte jeg tempoet op. Jeg kunne se, at jeg halede lige så stille ind på folk. Jeg blev ved med hele tiden at balancere på den her rigtige side af grænsen for, hvad man kan præstere. Og jeg var true to character igen, så var jeg gået med det, så sige, hvis jeg skal løbe maraton igen, så skal det i hvert fald være hurtigere end 3.30. Og så havde jeg sat mig et mål, der hed 3.10, og jeg løber i mål på 3.06.05. Så altså, og har løbet næsten 4 minutter hurtigere end mit målsætningstempo, og jeg har faktisk løbet negativ split med næsten 2 minutter. Så det var helt fantastisk. Jeg følte mig, altså jeg var en verdensmand. Det var i maj, og så havde jeg faktisk allerede en måned efter, der havde jeg jo så tilmeldt mig Coast to Coast, som er et løb heroppe i Nordjylland, hvor man løber fra den ene side af kysten til den anden side af kysten igennem natten. Det er et 50 km løb.
Der opdagede jeg bare, at det kan godt være, at jeg synes, jeg var en supermand for en måned siden, da jeg løb et pænt maraton og havde en god fornemmelse. Men hold nu kæft, var jeg bare en helt almindelig mand, der bare godt kan lide at løbe. Det fandt jeg ud af på mit første ultraløb. Og det kan vi måske komme tilbage til. Nu kan vi lige se, hvordan det ser ud med tiden på det her. Og så ved jeg ikke, om der er nogen, der har rejst nogle spørgsmål, for så kunne vi jo meget passende lige sådan tage det, inden jeg går over og snakker om mere deciderede røverhistorier. Der er ikke nogen i chatten, men hvis der er nogen, der har, så er det bare at sige til. Ja. Der var rørende stille, så jeg går lige så stille til. Du går bare videre, Morten. Ellers så råber I bare op. Yes. Ja. Jeg sagde jo i 17, der løb jeg mit første ultraløb. Det var det her coast to coast. Jeg løb også et ultraløb mere i 17, som var sådan, jeg ved ikke, om man skal sige, det er rigtige ultraløb. Det var også rigtigt, men det her, det var sådan lidt mere sexigt. Det var Juleløbs Gamling Ultra, hed det på det tidspunkt. Det var meget inspireret af det her The Barkley Marathons, som jo er et løb, udtænkt af ham her, Lazarus Lake, eller Gary Cantrell, som han hedder, hvor der er nogle stakkels mennesker, der helt frivilligt melder sig til noget så bindegalt som at løbe et 100 miles løb, som 160 kilometer, som jo i virkeligheden nok netop er tættere på 200 kilometer i noget modbydeligt, ufremkommeligt terræn, hvor de skal ud og finde nogle bøger, hvor de har 60 timer til det, og de må ikke bruge GPS'er, og de skal navigere efter kort, og det ligger i noget lortet tidspunkt af vejr, hvor der kan være alverdens lortevejr i virkeligheden. Og altså, du kan bare begynde at tage på en checkliste og tænke på ting, hvor du tænker, det her det er bare med til at gøre det mindre fedt. Det er sådan, det løb er i princippet egentlig. Ikke? Men det blev så annonceret her. Og de havde taget så meget af det, de kunne. De synes, der gav mening, at der var en ukendt distance. Der var ikke nogen rute. Vi vidste ikke, hvornår vi skulle starte. Vi fik at vide, jamen, altså løbet var om søndagen, men om det startede kl. 4 om natten, eller om det startede til eftermiddag eller formiddag, det vidste vi ikke. Det har vi fået en sms i løbet af lørdag aften, både for hvornår det startede, og ja, så blev vi sendt ind i en bus. Så blev vi kørt til Kolding, sat af ved Koldinghus. Så da vi gik ud af bussen, så fik vi et kort, så siger de, jamen, her er jeres poster, som er rundt. Dem skal I finde nogle bøger, der er placeret på de bøger, der skal I hive den side ud, der modsvarer jeres løbsnummer. Så hvis man kan se ned på mit billede der, så skulle jeg hive side 220 ud af bøgerne, for at bevise, at jeg havde været ved dem. Og så, jeg tænkte, det er simpelthen så dumt, det bliver jeg nødt til at prøve. Så jeg tog fat i min gode Mark Peter, som løber med mig her, og så siger, det skal vi simpelthen prøve. Og så løb vi sådan vores første sådan rigtig ægte ultraløb. Og det var fandme også en hård omgang. Jeg ved ikke, hvordan jeg egentlig endte med at synes, at ultraløb er sjovt, når de 2 første, jeg løb, det bare var sådan en rigtig hård omgang. Det endte faktisk med, at jeg efterfølgende fik løberknæ, fordi jeg havde løbet på sådan noget rullesten på stranden. Men det var en helt vildt fed oplevelse, og det som jeg i særdeleshed lagde mærke til her, det var det der community, der var. For man kunne godt stå der og så tænke, i den der bus der, vi var en 10-12 mennesker, som blev kørt ud. Og når man sidder rundt og kigger, så tænkte de her alle sammen mennesker, de er fandme godt nok meget mere rutineret end mig. Det er her hører jeg ikke til. Og der var også et par stykker, som jeg sådan lidt sådan perifært måske godt vidste, hvem bare navn og sådan lignende. Men det man så bliver mødt med, det er en åbenhjertighed, det er en villighed til at dele alverdens ting og sager, være så gode råd eller energi eller det hele, ikke, hvor man bare føler, okay, det her, det er fandme bare inkluderende på den fede måde. Så vi løb den her tur her, og det var jo selvfølgelig, det var i december, og der var snevejr, og Peter er opvokset på vestkysten, ikke så langt fra mig i virkeligheden, fra Blåvand, men jeg har først lært ham at kende, da jeg flyttede til Aalborg, så os to, der kommer egentlig ud fra vestkystegnen, tænker, vi løber sgu langs kysten, det er en god idé. Og så havde vi ikke lige tænkt på, at sådan en dejlig sandstrand, det er bare ikke det, man har på østkysten omkring Kolding. Der har man rullesten, man har brumbrækkrat, og så har man bare vand direkte her. Så den der tur der langs den kyst der, den bestod blandt andet i, at vi skulle igennem Kolding Fjord vand op til lægen og sådan noget lignende i 0 graders varme og sådan. Så det var
var fandme en fest. Men det var også samtidig super fedt. Og det var jo noget, som Peter og jeg, vi jo kun kan kigge tilbage på nu, jeg synes var mega fantastisk. Og jeg er faktisk den eneste deltager, der har deltaget på alle årene. Det har været afviklet. Det er desværre været nødt til at lukke det ned nu. Og så kan man sige, så har jeg lige tilføjet her, at cirklen den er lidt blevet sluttet nu med det, der hedder Bakkely Marathons, som netop Peter og jeg har valgt at prøve at tage den her stafet videre, hvor vi laver et løb, der er rigtig meget inspireret af The Bakkely Marathons, hvor man kan sige juleløbet ultra. Vi fik at vide, at det var et sted med 50 til 70 km ish, og vi skulle selv finde lidt vej og sådan nogle ting. Så er Bakkely Marathon, som Peter og jeg laver, det er altså det er for dem mænd og kvinder, der har lidt hår på brystet og er vant til, og i hvert fald har prøvet før at løbe nogle endurance events af en eller anden art, fordi vi gør det så tro imod Bakkely Marathon, som vi gerne, som vi kan slippe afsted med. Så det er på papiret en 100 miles rute, men den er ikke kun 100 miles, og det er også i noget hæftigt terræn blandt andet. Så, men ikke mere reklame for det. Det kan I altid gå ind og kigge på, hvis det er, I tænker, at det lyder lige så dumt, som det lyder spændende. Sådan kan man nogle gange have det. Et af de andre løb, som jeg vil fremhæve, som også går i kategorien, det er fandme dumt, men det er godt nok også sejt, og det er også spændende. Og det er ikke for at sige, at jeg er sej, men jeg synes bare, at løbet generelt er rigtig, rigtig interessant, og det har bare nogle ting, som bare er virkelig fede. Det er Everesting.dk, som bliver afholdt i Midtjylland. Det er blandt andet Simon Grimstrup, som jo er en vanvittig dygtig trailløber, vi har. Det er basically hans baghave. Everesting-konceptet er relativt simpelt. Det handler i virkeligheden om, at man skal på en eller anden måde, det kan være på cykling, eller på en cykel, eller på løb, så skal man tracke de her 8.848 højdemeter, som Everest nu er. Og til Everesting.dk, der er det så en 130 km rute. Det giver en gennemsnitlig stigning på 6,8%. Eftersom at det er loop, vi løber, ja, så giver det også et fald på 6,8%. Og det er ikke helt uvæsentligt, fordi man kan jo godt tro det her med at skal løbe bakker. Det er bare hårdt, når man skal løbe opad. Men det er også hårdt at løbe nedad. Og i særdeleshed, dem af jer, som jo har løbet nogle bjergløb, kan nok uddybe endnu mere, hvor vanvittigt hårdt det kan være at løbe nedad. Det er 32 omgange af 4,1 km rundstrækning. Og altså, ruten er, bogstaveligt talt, der er måske nogle få 100 meter på ruten, der er flad, ellers så går det bare op eller ned. Det er sindssygt hårdt. Løbsrekorden i 20, den var 20,5 timer. Og da løbet det var over, der var der lige blevet kappet 3 timer af. Det skal måske så siges, at Christian, som kom og skar 3 timer af, er en helt vanvittigt dygtig trailløber, som bor på Filippinerne og løber på det danske traillandshold. Og Filippinerne var ikke lige det fede sted under corona, jeg tror, det skulle fedt at være i Danmark, så han tog familien med retur til Danmark, og så kunne han da lige løbe Everesting. Men det her løb her, det er jo fantastisk. Det er et løb, som man indsamler penge til Læger Uden Grænser. Det er et non-profit løb, der er ikke en krone, der går til arrangørerne. Så man er egentlig med ved, at man skal indsamle 1000 kroner på en indsamlingsside til Læger Uden Grænser. Så får du lov til at stille til start til det her enormt tossede løb. Og så er det ellers bare se. Og en af de ting, der er med det her løb, det er jo, at man må gerne have lov at stoppe undervejs og tænke, ej, ved du hvad, Everesting, det bliver sgu ikke lige i dag. Jeg vil hellere løbe Mont Blanc. Højdemeterne, det er lidt under halvdelen af højden på Everesting. Eller måske sågar vælge at løbe Galhøpigge, som er 2700 højdemeter, tror jeg det er. Og 40 kilometer, tror jeg det er. Og den anden, den er 70 kilometer. Så det er jo i virkeligheden enormt nemt at stå i. Og det havde jeg godt nok også mange tanker om underkring. Jeg havde valgt at blive trænet af Christine Skov Madsen, som nogle af jer måske også kender som Christina Extreme Running. Fordi jeg tænkte, det her, det skulle jeg lige have en voksen til at hjælpe mig til at blive klar til, for det er altså ikke noget, man bare lige gør. Og vi havde sammenlagt en plan, der hedder, at jeg skulle prøve at løbe under 21 eller 22 timer, tror jeg. Så det er sådan rimelig optimistisk og omkring mine ting. Det gik så ikke helt. Jeg tog lige knap 25 timer, så var jeg endelig i mål, og det havde altså inkluderet, at jeg blandt andet havde fået støtte af en af arrangørerne, der havde
gået med mig rundt på de sidste 6 omgange, simpelthen for at holde humøret højt på mig, hvor jeg blandt andet står midt på en bakkeside, hængende ind over de her stave her, I kan se, jeg har. Og bare sådan helt opgivende kigger på hende og siger, jeg kan slet ikke overskue. Jeg skal jo være herude 6 timer mere, fordi på det tidspunkt, der tog det mig næsten en time at tilbagelægge 4,1 kilometer. Altså, jeg var så smadret i min krop, og i mit hoved også ikke mindst. Men det var jo også noget, det var der fandt ud af at sige, okay, det her det går nok interessant, for jeg kan faktisk godt presse mig selv endnu mere. Så det var 2020. Så var der jo, hvis vi skal gå sådan lidt kronologisk tilbage i tid, i 2021, der var det første Backyard Ultra. Det løb af stablen. I 2018, slutningen af 2018, der blev jeg skilt. Og sad en eller anden decemberaften og havde nok drukket det meste af en flaske rødvin, hvis ikke en hel flaske rødvin, og måske noget ekstra endda, og jeg sad og kiggede i mit Facebook-feed, og så dukkede det her løb op, og jeg tænkte, det lyder simpelthen så dumt, det skal jeg prøve. Og det ved jeg ikke, det slår mig nu her, når jeg sidder og taler, at det er nok et gennemgående tema for rigtig mange af de løb, jeg deltager i, da jeg kigger på det og tænkte, det lyder så dumt, det skal jeg simpelthen prøve. Men jeg stiller til start i 19, og har løbet 100 km på 12 timers løb som det længste, og tænker, det her, det virker sgu lidt spændende, det kan noget, og den der fornemmelse, jeg havde af at være i et miljø, hvor der var rigtig meget opbakning, og der skulle ikke nogen spidse albuer eller rundsæve på albuerne, noget som helst, der er fandme plads til alle sammen, og man ønsker virkelig at hjælpe hinanden. Det skinnede så meget igennem, så jeg blev smaskforelsket i konceptet. Det hjalp selvfølgelig måske nok også i, at jeg havde kommet med et ambitiøst mål om at løbe 24 timer, og 24 timer er lang tid at løbe på et backyard. Der er mange, der har det som mål, og med min relative erfaring, jeg nu har, så smiler jeg tit og ofte og trækker lidt på smilebåndet og siger, okay, men altså, så mange er der jo heller ikke, der løber 24 timer på sit første backyard, eller løber 24 timer på et backyard generelt i Danmark, og bestemt ikke på et første backyard. Men jeg løb 21 timer, og tænkte, det her, det er eddermame fedt. Så kom jeg tilbage i 20, det gik af helvedes til, det var pisse varmt, jeg kollapsede efter 14 omgange, og var ved at ligne mig selv fra København Marathon første gang, og til at komme med på Backyard Team, som er det her med, når man, det var under corona, så man kunne ikke rigtig flyve til USA for at deltage i det her World Championship i Backyard Ultra, så derfor så fik man jo, så må man gøre noget andet, og det blev så det til det her Backyard Teams blev opstået, hvor der var 15 personer fra hver land, der skulle løbe som et hold, altså man løb stadigvæk individuelt, men man skal, løbe flest mulige omgange sammen, og det var jeg heldig at kvalificere mig selv. Det er måske virkelig så meget sagt, men jeg var i hvert fald en af dem, der sagde, I må godt overveje mig, for det synes jeg faktisk kunne være rigtig spændende. Og så har jeg fået lidt erfaring, og så i 21, der gik stort set hele mit 21 rent træningsmæssigt med at sige, jeg skal vinde det der. Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvem der stiller op ellers, hvor langt de har tænkt sig at løbe. Jeg løber den sidste omgang. Og for dem der måske ikke lige kender Backyard Ultra-konceptet, så er det jo, at man skal løbe 6,7 km hver time. Man skal stille start præcis til hver time, og det bliver man ved til, indtil der kun er en løber tilbage. Og det er fuldstændig lige, om det tager 15 timer, om det tager 30 timer, eller som tilfældet med Harvey Lewis, 108 timer. Det fortsætter indtil der kun er en tilbage. Så meget få regler. Virkelig, virkelig socialt, fordi vi mødes hver time. Og det er jo så skabt af den her kære Lazarus Lake her, som jo så også var arrangøren og stifteren, han har sagt, af Barkley Marathons. Så det går rigtig, rigtig godt. Jeg synes, jeg er kommet rigtig godt fra på det tidspunkt. Her har jeg så også med Julie, min nuværende kæreste, som jeg jo også er forlovet med. Og hun er også med dernede, og vi sætter stort vildertelt op, og jeg kan godt se, der er dagen inden, der er også nogen, der sådan kommer, og så kigger de på den, hvor lang tid har du tænkt dig at blive, altså at du flytter sgu da ind, Morten. Og det er sådan, altså jeg skal være her til vi lukker. Og jeg ved ikke, hvornår vi lukker, og i øvrigt så Julie, hun har ikke kørekort, så jeg skal også kunne nå at hvile, så jeg rent faktisk også kan tillade mig at køre hjem igen. Så jeg er fandme lov for, at jeg kommer for at blive her. Og det løb, det er jo sådan et løb, hvor jeg ender med at finde sammen med sådan en lille gruppe af folk, der tidligere også har løbet Backyard Ultra. Det er jo lidt et lille miljø, særligt på det her tidspunkt her i Danmark.
Hvor er en af dem er faktisk Jesper Leander, som jeg jo første gang mødte på det her juleløbet Skamling. Og vi ligger bare tøft for rundt, omgang efter omgang, helt bagerst. Og det gennemgående tema for mig her, det er, tiden skal bare gå. Altså, det skal bare være nemt, jeg skal hygge mig, og jeg er fuldstændig ligeglad med, hvem der ellers er tilbage. Og sådan forgår timerne, og lige så stille, så bliver der færre og færre, når vi kommer omkring de der 24 timer, så er det jo sådan lidt en hvilepæl, og vi får en fin flaske rom og sådan lignende. Det er jo dejligt. Der er 12 løbere tilbage der, så kort tid efter, så er der faktisk ikke så mange tilbage. Der er en hollandsk kvinde, som hedder Hinke. Hun har løbet hun har den hollandske rekord på 100 km på lige omkring 7,5 timer. For at se det i kontekst, så er det vanvittigt hurtigt. Det er, ja, nu var der jo så DM 100 km i sidste weekend, hvor du blandt andet var med, Henrik, og der blev nummer 2 vundet, eller andenpladsen for herrene er cirka den tid, som Henke 100 løbet. Sindssygt dygtig løber. Og jeg kigger sådan lidt og her og tænker, okay, jeg er nok ikke den bedste løbende lige nu, men jeg er i hvert fald heller ikke den dårligste løbende. Og så går tiden jo lige så stille her. Og lige pludselig så er vi David Stoltenberg tilbage, vi er Henke, og vi er mig. Og så står jeg sådan lidt og tænker, okay, og hun ser efterhånden lidt slidt ud, og hun er jo hjernet afsted hver eneste omgang, altså som om hun troede, det var en spurt. Og så hun der så ellers kunne stå sådan lidt og småfryse i hendes helt korte split shorts og top. Hun lignede lidt mere en baneløber i virkeligheden. Men så lader hun mig egentlig komme op på siden af hende, og hun spørger lidt, og jeg kan godt fornemme, at hun spørger for lige at finde ud af, hvor lang tid har du egentlig tænkt dig at blive ved, idiotiske danskere, fordi nu kom jeg faktisk, fordi jeg synes, jeg skulle vinde. Og der er jeg så meget over, altså meget kold og kontant at sige til hende, it's gonna be, I'm here to stay, eller sådan, it's gonna be a long night. Og så kommer vi op på siden af David, og jeg beslutter mig for at løbe fra, og så bliver hun jo så og snakker med David, antager jeg, og sikkert spørger nogle af de samme spørgsmål, som jeg har spurgt, og hun har stillet mig. Og så da jeg kommer i mål, så står hun der. Jeg tænkte, det er jo lige godt sagen, for hun har altså ikke overhale mig. Men hun er så undervejs falden, og så har hun så besluttet sig for, nu må hun nødt til at udgå. Og så står vi lige pludselig bare, David og jeg tilbage. Og det var jo ret fedt, fordi David han lignede ikke en, der var nødvendigvis den skarpeste løber. Og han havde døjet lidt med nogle vabler undervejs, så jeg har faktisk ikke rigtig haft nogle problemer. Så jeg tænkte lidt, okay, i det mindste, den her golden ticket, som er hernede på nederste billede, jamen, som giver direkte adgang til VM'et, jamen den er i hvert fald dansk nu. Og så må vi bare se, om det skal være David. Lige nu, der er jeg altså den stærkeste løber også, to. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Så vi løber afsted, og det går fint, og det meste af min familie er kommet, inklusive min søster, der bor på Sjælland, var kommet i løbet af natten for at støtte op, og det var helt fantastisk at mærke den opbakning. Min mor har taget Otello-lavkage med, fordi, ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor mange der har lyst til Otello-lavkage efter sådan en 30 timers løberi. Jeg er ikke en af dem, kan jeg godt afsløre. Men så, ja, det går lidt frem og tilbage, og David og jeg, vi løber, og jeg holder nogenlunde min tid, og David, han sakker lidt bagefter, og det er rigtig fint, og på sådan, jeg ved ikke, på omgang 6:37 eller sådan noget lignende, 5:36 måske, så kommer han ind, der er kun 3 minutter til næste start, så tænker jeg, okay, nu begynder det altså at være et spørgsmål om, at lige om lidt, så knækker han. Det er bare et spørgsmål om, hvor mange omgange vi skal løbe videre, og jeg er sådan set egentlig ligeglad, fordi jeg skal blive her til vi vinder. Jeg har sgu slået teltet op, jeg har sat kabinen op, og det hele det spiller, og jeg er ligeglad. Jeg har taget fri ind til næste weekend, hvis det er det, der skal til. Altså, det var det mindset, jeg kørte med. Og så går starten, og så hjerner David afsted, som om der er intet af, altså som om han aldrig har løbet 1 kilometer tidligere i dag. Altså, han sponsor afsted, sådan føles det for mig. Og jeg når sådan lige at tænke, okay, skal jeg lige prøve at følge med ham der? Ej, det gider jeg ikke. Det er for dumt. Lad ham da bare bruge noget ekstra energi, og det er jo så kan det også godt være, at han bare vil løbe så hurtigt, at han kan dreje af, så jeg ikke kan se, at han stopper, så jeg skal løbe hele omgangen og tro, at han er stoppet. Og det gør jeg faktisk også. Det vil jeg godt indrømme. Jeg løber faktisk og tænker, okay, jamen, så hurtigt er han ikke løbet. Så. Men da jeg kommer i mål, der sidder han i stolen og sidder og venter og smiler og ligner en, der har haft gevaldigt meget tid. Og så, så må vi jo fortsætte. Og der begynder bare at pisse ned. Altså sådan virkelig ægte pisse ned. Og nu har vi efterhånden løbet så mange gange, og så mange fødder er kommet igennem nogle af stederne, så der er sådan nogle hele spor i noget halvhøjt græs, der ligger, og jeg lyver ikke, der ligger så meget vand her i de her spor her, som vi er nødt til at løbe igennem.
Og det stopper som ret hurtigt med at være sjovt. Og det begynder at blive, vi er henne omkring søndag aften. Og jeg siger til min søster, som jo er der stadigvæk, og som skulle hjælpe mig undervejs der, fordi nu har hun jo dukket op sammen med Julie. Og så siger jeg til hende, du må godt lige gå op lige og sætte min pandelampe til opladning. Og sørg lige for, at Davids og hans folk, de ser det. Fordi han må gerne se, at jeg har skulle tænkt mig at løbe hele natten, hvis han vil blive med til det her show her. Det er jo det der, det er på det tidspunkt, der bliver det jo sådan meget kompetitivt, fordi så nu er det altså ham mod mig, og vi vil fandme det her begge to, ikke? Men så, så går der jo så det her med, at vi løber afsted der, og efter omgang 38, han tager det lidt mere med ro, han hjerner ikke afsted på samme måde der, og så kommer vi ind, og vi starter på, eller lige inden vi skal starte omgang 39, så siger Simon Grimstrup, som jo helt tydeligt er på Team David på det tidspunkt. Altså det er på det niveau, hvor der er 2 lejre. Der er Team David, og der er Team Morten. Og Team David har sendt spioner ned for at høre efter, hvordan det går med Team Morten. Noget, der generede Julie gevaldigt meget, synes hun. Det var meget usportsligt. Og jeg morede mig gevaldigt med det i virkeligheden. Og så siger Simon Grimstrup sådan, at måske også skal tage sådan lidt en bromance-omgang her, fordi 39 omgange, det var jo ny Danmarks rekord. Stine Rix, hun havde vundet til det her Teams-event året før på 38 omgange. Så det var meget passende, og så kigger jeg og siger, jeg er sgu ikke sikker på det. Han ligner ikke en, der har lyst til at løbe så langsomt, som jeg løber. Men vi løber alligevel lidt tid sammen, og så kommer vi til det, der bliver kaldt backyard climb. Det er sådan en ret stejl bakke nedad, og her har det bare pisset ned i 3 timer eller sådan noget. Så det er smadret, og det er, nogle gange kan det være ulækker at løbe nedad, og her var den bare exceptionelt ulækker. Og David, han kommenterer også på det, og jeg siger sådan, ja, den er sgu egentlig godt nok træls. Og så giver jeg den bare gas nedad, for ligesom at sige, at jeg har masser af overskud. Og så ser jeg faktisk ikke David mere, og jeg kommer ind i mål, og jeg kan bare mærke, at jeg er ved at have vabler, og jeg sidder inde i mit telt, og jeg siger til min søster der, at jeg kommer sgu til at trække stikket nu. Altså jeg kan mærke de her vabler, og jeg kan ikke gøre en skid, og selv hvis vi prikker dem, så kommer der jo bare nye vabler, vi render jo rundt i det her enormt meget vand, ikke? Så nu er det fandme ikke sjovt mere. Det er faktisk først der, det begynder ikke rigtig at være sjovt mere, efter de der 39 timer, ellers så har jeg faktisk hygget mig gevaldigt meget. Og så bliver det jo ved med, sådan, at tiden går, og der bliver fløjtet 3 minutter inden der 3 gange, og så bliver der fløjtet 2 gange, og der er bare ingen pandelamper at se. Klokken den er jo så lige omkring 10 søndag aften. Og der bliver fløjtet, så begynder de sådan set, prøv at morgen, nu vinder du fandme. Og jeg er sådan, ej, prøv at David, han er sindssygt dygtig løber, han skal nok nå at komme. Og jeg er så meget i mit hoved omkring det her, at han tager røven på mig, at vi er 15-20 sekunder fra, at starten skal gå, hvor jeg faktisk står op ved startstregen, fordi jeg skal jo stå deroppe og se klar ud, hvis det er. Står og spiser min gang pasta carbonara, og står der og siger, prøv Morten, du vinder, han kan jo ikke nå det nu, der er jo 300 meter ned, men vi kan ikke se en pandelampe. Og alligevel så står jeg sådan meget sådan, nej, han kan godt nå det der. Ja, men hvis han kan nå løbe 400-400 meter på 15 sekunder, så skulle han nok være et andet sted lige nu. Og han kommer selvfølgelig heller ikke. Det er jo også derfor, at jeg ved jo godt, at David han er en god løber. Han har heller ikke set fuldstændig smadret ud på sidste tur. Så da han ikke kommer ind, der er min helt instinktive reaktion på det her, det er, så er han sgu da falden, og nok relativt alvorligt. Så nu skal vi fandme ud og finde ham. Altså, hvis det ikke var fordi, at jeg var så rimelig smadret i mit hoved selv, så havde jeg nok været en af de første, der var løbet afsted ud efter det, fordi jeg kender ikke David særlig godt på det tidspunkt, der efterfølgende jo, så gjorde han også med min kollega i DGI, men selvfølgelig gør man det, altså et menneske, som man trods alt har brugt så mange timer sammen med, og delt op- og nedture, og haft noget, lad os kalde det kollegial konkurrence, så er det jo helt naturligt for mig at sige, at det gør vi. Men jeg vinder jo så i hvert fald og får den her billet her. Og vi er jo stadigvæk under corona, som I måske kan se her på 21. Så allerede 2 måneder senere, der skal jeg til USA. Fordi der skal jeg overløbe Big Dogs Backyard Ultra. Og det her er jo et løb, som jo er, hvis man godt kan lide Backyard Ultra, jamen så er det jo Le Mans, det er jo OL, det er jo alt det store i en, altså. På det tidspunkt, der var det et løb, som man kunne kvalificere sig til at vinde den her guldmønt her,
eller også ved at få en invitation fra Lasse, fordi at han synes, at du har været en god løber. Og det er jo derfor, på det tidspunkt, så var der nogle løbere med, som vi nok aldrig kommer til at se i backyard mere, som for eksempel Courtney Duorter, som jo ellers også har løbet rigtig, rigtig flot til det, men nu er kvalifikationskravene simpelthen bare noget andet. Og det er jo sådan helt surrealistisk. Det var jo det, jeg havde ønsket og drømt om i så lang tid. Og så står jeg her 2 måneder inden, og så skal jeg prøve at finde ud af, hvordan fanden kommer vi derover i forhold til coronarestriktioner. Det koster også en arm og et ben, og kan vi overhovedet få lov at flytte ind? Og det kunne vi ikke, og derfor så var vi også nødt til på grund af corona at skulle bruge 14 dage uden for Europa. Så det er derfor, at der var billedet fra Niagara Falls, fordi vi måtte lige bruge 14 dage i Canada. Og egentlig bare brænde tid af på, vi bruger 14 dage i Canada på ikke at være i Danmark. Og så var Canada jo egentlig ikke det dårligste valg at tage der. Og så skal vi jo så flyve der, løbet det starter lørdag morgen. Og om torsdagen, der skal vi så flyve fra Toronto. Og vi er der i god tid i lufthavnen. Jeg tror, vi er 3,5 timer før vi skal flyve, og det er sådan en, og så kommer vi ind, og så er der bare en uendelig lang kø ind igennem security. Og jeg snakker lidt som med nogle tilfældige mennesker, og der er nogen, der pendler en hel del, og de siger, at det er ikke noget plan, der er tit ofte, men det skal nok nå, og vi kan bare se, at tiden den går, og så står vi faktisk, da vi står ved security, og vi er tjekket igennem, der er der, jeg tror det er cirka lige der, vores fly de skal let, eller sat til at lette, og det var det faktisk blevet skubbet en lille smule i forvejen. Så vi løber ud til gaten og finder så ud af, når vores tasker og det hele der er blevet hævet af flyet, og så kan vi selvfølgelig ikke få lov at komme med. Nå, og så står jeg der og tænker, fuck, hvad fanden gør vi? Nå, jeg må ud og købe nogle billetter, og det bliver pisse meget dyrt, men altså, hey, jeg har i virkeligheden ikke nogen alternativ. Og så finder jeg ud af, at jeg har noget, at de skal ombooke os. Og vi får ombooket til et fly 4 timer senere til Atlanta. Og det lykkedes også fint nok, efter en hel del ventetid. Problemet er bare, at de forstår ikke, at vi står inde på den forkerte side af security, så jeg kan ikke gå ud og printe et nyt boarding pass. Og når jeg ikke har et boarding pass, ja, så vil de sgu ikke sende os med den flyver lige pludselig. Så vi står og kigger på det der fly, der vi skulle have været med, eller rettere sagt fly nummer 2, vi skulle have været med, flyve, og tiden den går bare. Så er jeg fat i kundeservice igen, ude for den her lufthavn der. Og så bliver vi så ombooket til det sidste fly, der er fra Toronto til Atlanta, som er omkring kl. 6 om aftenen. Og for bekræftet, at de har ikke smidt vores bagage et eller andet weird sted hen, og vi kan komme med og sådan noget lignende, og så godt have lidt ro på og sådan noget, og så bruger jeg tiden her i lufthavnen på at sidde og skrive en længere beretning inde på sådan et forum, inde på for hvad det hedder, backyard løber, og siger, at det skulle godt nok været en hård fødsel at komme hertil. Først så måtte jeg bruge 14 dage i Canada. Nu har jeg kunnet hjælpe med at komme for sent, og vi bliver forsinket 10 timer i afgang, og ja. Men vi kommer ind til USA, og det er jo først, der ligesom er touchdown i USA, at jeg kan have ro omkring det der. Og så har jeg så været så heldig at blive taget i kontakt med en kvindelig ultraløber, som bor 3 timer nord for Atlanta og en time syd fra Las, som har været dansk gift, og har et par børn, hvor den ene bor i Danmark, og er jo i virkeligheden også kan flydende dansk, og altså ting går op på en helt ny enhed, og det er jo helt fantastisk, fordi jeg kender hende ikke, men jeg kender hende alligevel igennem, at vi deler ultraløb, og så kan det godt være, at hun sidder på den anden side af jorden. Så hende og manden, de åbner deres dør for os, de ender faktisk med at køre, det var en time nord for Atlanta, så de kører en time hver vej for at hente os, og så kører retur, så overnatter vi hos dem, og så kører hun os så op til Las der om fredagen, så vi kan sætte op, og hun ender med at tage med og være hjælper for løbet undervejs. Så et virkelig godt billede på det her med ultraløb, hvor fantastisk et miljø der er omkring det. Og så kommer vi jo endelig rent faktisk til løbsdagen, hvor løbet starter der klokken 7 om morgenen. Og det er jo fuldstændig surrealistisk. Altså, jeg render jo rundt blandt de her telte og sådan noget lignende, og kan kigge på den ene superstjerne inden for ultraløb efter den anden, der bare folk man jo kun ser på forsiden af bladet, han har sagt, eller ser professionelle videoer med og sådan nogle ting. Ikke? Altså, det er jo sådan helt surrealistisk. Og lige pludselig så finder jeg mig så løbende side om side med dem, og de første omgange går jo
sådan lige med at snakke lidt, og folk er jo søde og venlige til at spørge, hvor man kommer fra. Så siger han, jeg hedder Morten, jeg kommer fra Danmark. Jeg er den eneste vi er kun 2 europæere, der er lykkes med at komme ind, fordi indrejserestriktionerne til USA simpelthen var så besværlige. Så derfor siger han, så er jeg så Morten fra Danmark. Og stort set alle sammen, de kvitterer som en det har jeg da godt hørt om. Det var da dig, der havde en fuldstændig vanvittig rejse herover. Var. Så allerede inden løbet næsten starter, inden jeg har snakket med folk, så ved folk lidt om, hvem jeg er og hvor jeg kommer fra, og er jo selvfølgelig nysgerrig på det hele og sådan noget. Så det er super fedt at komme ind der og opleve det, og når man kommer fra et dansk arrangeret løb, hvor der er, der mangler sgu ikke noget til de fleste backyards i Danmark, og i særdeleshed ikke til Great Danes, som jo så var mit referencepunkt. Der var jo super lækker depot og alting. Der vil sige, der er det noget mere sparsomt over hos Lass. Det er sådan lidt, det styrer I fandme selv. Og I må have et crew med dem, og det er det. Jamen, hvordan har du tænkt dig, at min crew skulle holde i 48 timer? Jamen, så måtte man jo dele sig om det. Jeg kender jo ikke andre her, altså give me a break. Men nu endte jeg jo så med kun i gåseøjne at løbe 31 omgange, tror jeg det var. Så derfor så endte det med ikke at blive et problem. Men det kunne det jo altså i virkeligheden godt have været. Jeg bliver nødt til lige at lave en pause, fordi jeg ser plottet noget strøm i min computer. Lige et øjeblik. Sådan der. Men i hvert fald, vi får jo løbet afsted der, og snakken går lystigt, og det er jo i virkeligheden en rute, jeg først havde gået på, og tænkte, den bliver sgu helt vildt nem. Og så kommer jeg ud og løber på den, og så finder jeg ud af, at den er bare overhovedet ikke nem. Det er ikke sådan, fordi der er særlig mange gratis stykker på den. Der er cirka 160 højdemeter, men det er klippeunderlag, som man skal løbe på, og man skal sgu være lidt forsigtigt. Og det er nogle små trails, så der er heller ikke så meget plads til at overhale, og man kan sige, jeg har været enormt privilegeret, da jeg var derovre. Der var der jo kun et felt, der var halvt så stort, fordi stort set alle europæere ikke kunne deltage. De sidste par år, hvor folk har været derovre, der har jo været de der 75 mennesker, vi var 36. Så jeg kan kun gætte på, hvor crowded ruten den må have været for dem, der har løbet derovre på et rigtigt eller et fuldt event, om man vil. Men jeg kan godt mærke sådan, at det er sgu ikke sådan, det går ikke så nemt egentlig, som jeg godt ville have det til. Og jeg kan løbe faktisk sådan lidt til at tænke, nu glæder jeg mig også til, at det bliver mørkt. Fordi når det bliver mørkt, så skifter man over på en asfaltrute, som er sådan en røvkæde ud, vendepunkt, og så retur hjem igen. Men den er jo nem, som bare pokker at løbe. Og det glæder jeg mig sådan set egentlig lidt til, men det er jo ikke nødvendigvis bedre at løbe på asfalt. Det kan godt være, at man ikke skal tænke så meget, man kan løbe lidt hurtigt, der er ikke så mange højdemeter på den, men det er jo bare hårdt på en anden måde. Og vi havde omkring 3-24 grader om dagen, og vi havde ned til 2 grader om natten. Så det gjorde også tingene rigtig, rigtig svære for mig. Og så begyndte jeg at få problemer med maven. Og nok blandt andet fordi, at jeg lå og blev kold i pausen, hvor jeg egentlig forsøgte på at ville sove lidt. Og så gjorde jeg noget, som jeg så aldrig kommer til at gøre igen. Det er, at jeg i min frustration og iver efter gerne ville gøre det godt og komme over på den anden side af det her, så siger jeg ja tak til at tage nogle piller, som jeg faktisk ikke helt ved, hvad er, men som jeg fik at vide af Arabelle her, som hun hedder hende, amerikaneren, der var dansk, eller havde ikke dansk gift, som kunne hjælpe, og det var noget her, både hende og manden brugte sådan normalt, kan man sige, ikke? Og det hjalp også, i hvert fald i en omgang, og så crashede jeg gevaldigt meget bagefter. Efterfølgende fandt jeg så ud af, at det var så sådan noget ADHD-medicin, jeg havde fået. Og det vil sige, det synes jeg var sådan lidt en ærgerlig oplevelse, som jeg har taget med derfra, som jeg så også kan høre på nogle af de andre, der har været overløbet, måske også andre, der har løbet i USA generelt der. Der er sgu sådan lidt en laissez-faire holdning til, hvad man ellers prøver i hovedet. Jeg er jo den opfattelse, at du skal jo ikke engang tage smertestillende under et ultraløb, fordi du skal sgu kunne mærke din krop. Hvis du ikke kan mærke din krop, så er det noget juks. Så det synes jeg faktisk egentlig var sådan lidt en ærgerlig afslutning på det. Men det er jo så bare sådan det er. Det er jeg blevet klogere af.
Og jeg drømmer om at komme tilbage, og jeg drømmer om at komme tilbage og gøre det væsentligt bedre, for det er jeg slet ikke i tvivl om, at det har jeg potentiale til. Og den oplevelse, den må godt få en version 2, og Julie har også sagt, hun vil godt tage med os igen, hvis det er. Den her kan vi lige vende lynhurtigt. Da jeg kom hjem det år i 2021, så havde jeg ikke fundet flere ting på planen. Så siger Stine Rix, nogle af jer kender antageligvis Stine Rix, som jo er en af Danmarks absolut bedste kvindelige løbere, at hun havde et nyt projekt, der hed, hun skulle løbe 48 timer på løbebånd. Så siger det lyder da enormt dumt. Hvad vil du med at fortælle mig omkring det? Så siger hun, du skal, kan jeg lokke dig til at hjælpe i stedet for Dan, eller så Dan han også kan få lov at få lidt pause. Undervejs Dan, hendes mand der, så jo, selvfølgelig kan jeg det. Og til dato, der ved jeg faktisk ikke, hvordan den startede der, og den endte i, jeg skal sgu da løbe 12 timer på løbebånd. Men et eller andet sted, der lykkedes det den her lille nordjyske kvinde at få mig talt fra, skal være hendes hjælper, til at jeg kan eventuelt lige løbe 6 timer, til jeg kan også løbe 12 timer, og der er også sandsynlighed for, at jeg kan slå Danmarksrekorden. Så jeg ender i hvert fald med det. Og ikke fordi jeg bevidst synes, at det var så nemt, at jeg ville prøve at gøre det sværere for mig selv, men i mit hoved, der tænker jeg, hvis nu starter lørdag kl. 23, så løber jeg de sidste 12 timer af deres 48 timers event. Det er nok der, de har brug for lidt ekstra energi, og det kan godt være, at det kan være rigtig fint. Så jeg hopper på løbebåndet kl. 11 lørdag aften, og så skal jeg løbe. Og så står jeg ellers der, og på min ene side, der har jeg Stine Rix, som på det tidspunkt faktisk mere eller mindre har slået verdensrekorden på 48 timer. Det er næsten en formalitet. Det vil sige, hun har tid til at holde de pauser og gå ind og sove, når hun kan, og det er jo bestemt også vel ondt. Altså 48 timer på løbebånd er jo hjernedødt dumt og vanvittigt og imponerende på samme tid. Og på den anden side, der står så Peter Thoriussen, som jo havde været inde og fortælle for nogle af jer her for ganske nylig. Og Peter er det dejligste menneske, men Peter han er også, han går meget ind i sig selv, når han løber. Så der var heller ikke rigtig så meget respons der. Så det er forkert at sige, at jeg stod alene i en tom Aalborg Zoo, men det var tæt på. Der var Peters hjælper, og så var der Julie, og så var der mig på et løbebånd. Og Peter på et eller andet tidspunkt, så stak han af, han har sagt, for nu synes han skulle ind og sove, mens hans hjælper var ude på toilet. Så der var også lige et stykke tid undervejs. Der var der bare mig og Julie, og lyden af de her kattedyr, der jo var nataktive derinde. Så jeg kom med et mål om at løbe 130 km, og det gik sådan set egentlig okay de første 8 timer. Derefter så skred det, så jeg endte med at løbe 122,5 km, som jo dog trods alt var nok til Danmarksrekorden på løbebånd, men jeg tror, jeg vil sige, der er masser derude, der kan slå den, hvis der er nogen, der synes, at 12 timer på løbebånd ikke lyder fuldstændig hjernedødt dum, og I tager bare fat i mig. Jeg skal gerne komme og hæppe, og jeg vil også meget gerne komme og dele mine erfaringer med det, fordi jeg synes, det er simpelthen for dumt. Jeg kommer aldrig til at gøre det igen i hvert fald. Så en lille afrunding på alt det her, og også hvorfor jeg dels synes, at ultraløb er spændende, men egentlig også sådan generelt. Det startede for mig, det her med at være løber, det startede egentlig med at være rigtig meget en pligt. Og det fordi det var det, jeg skulle, hvis jeg skulle tabe mig, eller blive et sundere version af mig selv, hvad end man nu synes er en sund dækker over, ikke? Det er stadigvæk en pligt for mig at løbe. Det er ikke fordi jeg altid synes det er sjovt, men nu bliver det en pligt, fordi at jeg er drevet af nogle mål, der gør at selvfølgelig jeg er nødt til at løbe og træne, også selvom jeg ikke altid har lyst til det. Og det er netop derfor at det er ok, fordi jeg ved godt hvad det er der venter mig på den anden side, når jeg ligesom er igennem det her løb og den her træning her. Jeg ved godt hvad det er for en gulerod der venter på den anden side af mig, for mig. Det jeg synes der er rigtig, rigtig vigtigt, og som jeg synes I også skal tage med derfra, uanset om I har erfaring med ultraløb eller ikke erfaring med ultraløb, det er, ultraløb er jo på måder som alt muligt andet også er en enabler til at så sige, jamen hvis det er noget, hvis jeg finder ud af, at der er noget, jeg er god til, af en ting, jamen så er det også nemmere, sådan helt naturligt at tro på, at jeg er god til noget andet.
Og for mig, jeg har aldrig været god til sport, men jeg fandt ud af, at jeg i hvert fald ikke var helt uduelig til at sætte fødderne foran hinanden i et tempo, der gjorde, at jeg rent faktisk var i løb, og at jeg kunne fortsætte med det. Så det har været med til at gøre, at det booster min selvtid enormt meget. På alle mulige andre parametre, der ikke har noget som helst at gøre med at løbe langt. Så det er det, og så kan det være ultraløb, der bliver enableren her, eller det kan være alt muligt andet. Men for mig har det været den enabler, der har gjort, at ultraløb er i særlig grad noget, der er spændende. Så det synes jeg virkelig, virkelig er vigtigt, at det her med at sige, altså det har sådan en positiv selvforstærkende effekt, at man finder ud af, at der er noget, man er god til, så er man sådan helt naturligt disciplineret for, at så tror man også på, at der er andet, man er god til. Det er det, man sådan i noget fagsprog kalder mestringsevne eller mestringslære. Næste punkt. Du skal ikke tro på alt, hvad din hjerne siger, og du skal heller ikke lytte til alt, hvad din krop siger. Det er sådan set egentlig bare det her oxymoron af, at når vi bliver presset, så vil vores hjerne og vores krop begynde at prøve på at forsøge at få os ud af det ubehag, vi befinder os i. Og selvfølgelig ved den det, for det er jo en overlevelsesmekanisme. Hvorfor skulle du rende rundt og belaste din krop alt for meget, hvis du rent faktisk bare kunne lade være? Du har jo valgmuligheden. Og det her backyard jo er djævelsk på en eller anden måde, for du kan bare stoppe. Hver time har du muligheden for at stoppe. Du skal ikke engang gå 5 km hjem, som hvis du var ude på et eller andet løb, og du skulle gå til den næste checkpoint. Så derfor så er det jo det, der er meget, meget interessant, synes jeg, at opleve det her med, jamen, man kan godt trickse sin hjerne, og man kan også godt opleve, at ens krop egentlig synes, nu er det helt smadret, men nogle gange så skal man lige stille sig selv det spørgsmål egentlig, ja, men det kan da godt være, at det gør ondt, men du har også løbet 150 km, altså hvad havde du forestillet dig? Selvfølgelig gør det ondt, selvfølgelig har du nogle ting, der er ømme. Og på samme måde også, altså det kan også godt være, altså det vil man jo også komme, hvis man løber et maraton, og det er ens træningsmængde er til, eller et halvmaraton. Jamen, du har løbet 15-16 km, du er ikke vant til at løbe 15-16 km, men selvfølgelig gør det ondt. Hvad havde du egentlig forestillet dig? Så det synes jeg er en meget vigtig læring at tage med, som man kan bruge i mange andre aspekter af livet. Og sidste, synes jeg, er den absolut vigtigste næsten, det er, hvis du har et valg, så skal du kun gøre de ting, du er motiveret for. Hvis du ikke synes, det er sjovt at løbe, så lad være. Så spil paddle. Det er mega fed sport. Bare pas på jeres ben. Man kan godt smadre sig så ret meget med paddle, har jeg efterhånden erfaret. Særligt som løber til synligheden. Jeg kender mange løbere, der er blevet smadret med paddle. Men lad nu være med at løbetræne, fordi det skal man gøre, fordi alle løber et maraton, så det skal man nok gøre. Jeg vil rigtig gerne prøve at gøre lidt op med det der med, at dit løb eller skal være det endelige mål, som du skal jagte imod. Det skulle jo gerne være sådan, at det er processen hen imod, der også er interessant og spændende. Og dermed er vi jo bare enormt privilegerede, de fleste af os mennesker. Vi kan næsten slippe afsted med at lave valg 98% af tiden i løbet af en dag, at så er det valg, vi egentlig har lyst til at lave. Og det synes jeg giver en forpligtelse til at så sige, men hvis du ikke synes, det er sjovt med at løbe, så lad være. Hvis du ikke synes, det er interessant at lave intervalløb, så lad være. Så lav noget andet. Så lav bakketræninger, eller gå på trappen, eller gå til en spinningtime, eller hvad det nu kan være. Jeg ved godt, det bliver meget sådan klichéagtigt, men life's too goddamn short. Det kan simpelthen ikke betale sig at bruge tid på at lave noget træning, man ikke synes, man egentlig er motiveret for. Og det stiller også et krav til, at man skal prøve at kigge lidt mere indad. Hvad er det egentlig, der motiverer mig for det? Hvorfor er det er vigtigt for mig at løbe det her maraton her? Er det fordi, det er vigtigt for mig at kunne fortælle og få den anerkendelse fra kammerater, venner og kolleger omkring at løbe et maraton? Eller er det fordi, jeg synes, det giver mig noget? Jeg skal ikke gøre mig til dommer for, hvorfor man skal løbe maraton. Men jeg håber, at man gerne vil jagte sine mål ud fra noget, der betyder noget vigtigt herinde. Og ikke for, hvad alle andre ser på en som. Jeg kan godt afsløre, jeg tager altså ikke ned og løber VM 48 timers løb her om 1,5 måneds tid, for at alle andre skal klappe mig på ryggen og sige, det var så godt nok flot gået. Det siger jeg ikke også gerne vil have, men jeg gør det, fordi jeg synes, det er enormt spændende. Hvad kommer jeg til at møde, når jeg skal tonse rundt på en 2 km rundstrækning nede i Balatonsøen i 48 timer, imens jeg bliver overhalet af verdens hurtigste mand på 24 timers løb, der formentlig kommer til at løbe tæt på dobbelt så meget som mig selv.
Kan vide, hvad jeg kommer til at finde her i mit hoved. Det er det, jeg synes, der er spændende. Og det var sådan set egentlig snakken herfra fra mig. Og det føles jo enormt meget som om, at jeg bare har siddet og snakket i en tom stue. Selv Julie er også gået ud af vinduet. Men jeg håber, at det har været interessant, og der er nogen, der har fulgt med på den anden side, og også finder det spændende. Bestemt. Tak, Morten. Er der nogen spørgsmål? Ja. Fyr løs. Ja, hej Morten, det er Jesper. Vi snakkede lidt sammen til Way Out, og så diskuterede vi også lidt omkring vandtætte strømper på nettet. Ja. Jeg kunne godt tænke mig lige at høre lidt mere til multidags-landsholdet. Nu nævnte du det lige kort, der med VM 48 timer. Du har jo også et andet A-mål til efteråret, sådan husker jeg det. Hvor meget mødes I, og sådan, hvordan foregår det i forhold til multidags-landsholdet? Det lyder meget spændende nemlig. Jamen, multidagslandshold, altså man kan sige først og fremmest, multidagslandshold er jo en helt ny ting, der er opstartet i år. Indtil da, der havde vi jo ultralandsholdet, som dækker distancerne op til 24 timer. Det er Jesper givet stafetten videre, Jesper Kent Olsen, som jo for dem, der måske ikke lige kan genkende navnet så meget, så er han en, der har løbet 2 gange rundt om jorden, bogstaveligt talt. Men han er, han har så givet stafetten videre til Søren Raab, og så har han jo startet det, der hedder multidagslandshold, som egentlig dækker alt over 24 timer op, men primært 48 timers løb og 6 dages løb. Indtil videre så har vi mødtes en gang fysisk, og vi har lige en snak mere, eller et møde mere, sådan her i den 11. maj her i Aalborg faktisk, hvor vi sådan skal mødes igen lidt forud for konkurrencen, altså for VM nede i Ungarn der i slutningen af maj. Så det er i tanken, at vi mødes sådan 3-4 gange om året, afhængig af, hvordan det lige er. Og man kan sige, det er også lidt forskelligt. Der er nogen, der er med på begge holdene. Han har sagt, at både løber 48 timer og 6 dages løb. Så er der nogle af os, der kun løber 48 timer, og kun er jo selvfølgelig i et eller andet niveau af godsøjne. Og så er der nogen, der løber 6 dages løbende. Men i udgangspunktet, så samles vi så mange, vi kan, uagtet om man skal til konkurrencen alligevel. Ja. Claus, du havde et spørgsmål? Ja, jeg kan forstå, at du synes, det her backyard sådan er specielt interessant eller godt for dig. Kan du sætte nogle ord på, hvad det er, der gør det til noget særligt? Ja. Er det helt præcist ved lige præcis den disciplin, som trigger dig på den fede måde? Jamen, man kan sige, det er altid nemmere at blive forelsket i noget, man er god til. og det vil jeg jo sådan med en vis jysk beskedenhed sige, at jeg er god til. Men det, der i virkeligheden gør rigtig meget for det for mig, det er, at det er så socialt. Nu, I kan måske fornemme det. Jeg kan godt lide at tale, og jeg kan godt lide at snakke med folk, og jeg kan også genkende nogle af jer på at sidde og snakke med tidligere under nogle løb. Og det er nemlig det her med, at jeg kan gå ud og løbe et maraton eller et halvmaraton og være i et løb, hvor der er hovedparten af feltet. Jeg kommer aldrig til at se dem, fordi enten løber de meget hurtigere end mig, eller så løber de meget langsommere end mig. Til et backyard, jamen der kommer jeg til at stå side om side med nogen, der løber dobbelt så hurtigt som mig, eller nogen, der løber væsentligt langsommere, som jeg aldrig vil se i et løb. Men fordi at vi starter sammen hver time, så kommer jeg til at møde dem, sandsynligt for at vi så alligevel på et eller andet tidspunkt lige kommer til at løbe ved siden af hinanden, er større, og der er faktisk tid til at snakke sammen. Altså jeg havde under corona det afholdt sådan et 50 kilometers løb af de samme som lavede Viborg 100 blandt andet her i sidste weekend her, og det var sådan det var et invitationsløb til eliten, og så var der så blev der åbnet op for også lidt mere almindelige dødelige, som kunne få lov at løbe med, og det var under corona, og der var sådan 2 heats, og jeg var så med i det langsomme heat, for det er helt klart der jeg hører til på sådan en distance. Og vi løb sammen med Søren Rasmussen, og der var også lidt, der snakkede, og lynhurtigt så blev der sådan, ja, kan I ikke lige tage og udveksle telefonnummer? Og jeg kan godt fornemme, at der var sådan den der med, okay, her er i hvert fald ikke et miljø, hvor der er tradition for, at man hyggesluder undervejs. Og så tænkte jeg med mig selv, hvis jeg skal løbe i en gruppe, jeg ikke må snakke, så kan jeg sgu lige så godt løbe for mig selv. Og så endte jeg med at løbe lidt fra gruppen faktisk, for så passede mit flow bedre, og så gik der ikke så lang tid. Så kom Peter Thorjøsen op på siden af ham, og ham havde jeg ikke mødt på det tidspunkt.
så delte vi en 3-4 runder der sammen og hyggesluder, fordi der var vi mere sådan alignet, og så lærer man jo altid lige hinanden lidt at kende, når man løber rundt derude. Så man kan sige, udover at det måske på en eller anden måde ligger godt til mig, der ikke nødvendigvis er specielt hurtigt, så ligger det bare også rigtig godt til mig, sådan som den sociale løber er. Morten, der er et spørgsmål fra Jakob om disponering af søvn under backyard, og det er jo et rigtig godt spørgsmål, fordi lidt skal man jo sove, gætter jeg på. Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Søvn har været en af de ting, jeg har haft nogle problemer med. Og jeg faktisk også vil sige, at jeg måske ikke rigtig har nailet endnu. Men jeg har lært at cope med, at jeg ikke har nailet det. Man kan sige, at søvn er jo en af de ting, som sætter dig ud fra et backyard, før at kroppens fysiske formåen for langt de fleste tilfælde. Der er selvfølgelig også andre ting, det kan også være mave og sådan nogle ting. Men i udgangspunktet, så er det en af de her ting her, som virkelig vil sende dig hjem, hvis du ikke er, fordi når du bliver træt, så bliver du helt naturligt langsommere, men du tager også nogle dummere valg, om for eksempel ikke at lige få lavet fodpleje undervejs, og så har du nogle vabler, der dukker op. Du ikke lige ser dig ordentligt for, så du falder, og når du så i forvejen er træt og ikke har den samme muskelkontrol, altså det har vi simpelthen bare ikke, når vi er meget, meget udtrættet, jamen så er det også de der skader ser. Så det er enormt vigtigt at disponere. Jeg er desværre indrettet på den måde, jeg har altså ikke sådan normalvis problemer med at falde i søvn, men når jeg løber, selvom jeg prøver at løbe, sørger for at gå den sidste halve kilometer ind, så jeg får pulsen ned, lægger mig ind, jeg har en fin feltseng, og altså alt er godt, og jeg hører noget sådan noget spacey musik, han har sagt, som skal stimulere nogle alpha brainwaves, og hvad fanden ved jeg, så kan jeg bare ikke sove. Altså, og de første mange gange, de første 4 backyards, hvor jeg ligesom synes, at jeg skulle ud og sove, det frustrerede mig sindssygt meget. Altså, det var virkelig sådan, hvor jeg sådan tænkte, jeg kan ikke sove, så det betyder, at jeg ikke kan præstere ordentligt. Men det jeg så gjorde i stedet for, det var, at jeg prøvede sådan lidt at arbejde med en af mine kollegaer, som siger, hvad nu hvis du bare prøver og siger, jeg sover ikke, men jeg hviler mig jo, og det ved jeg også gør noget godt for mig. Og så er jeg sådan lidt tænker, okay, det prøver jeg sgu at praktisere. Så da vi sidste år løb Backyard Masters i Tyskland, der i stedet for at lade mig gå på af, at jeg ikke kunne sove, så lagde jeg mig stadigvæk ind, når jeg følte mig træt. Og så prøvede jeg, og hvis jeg ikke kunne sove, så sagde jeg til mig selv, men i det mindste, så har du fået slappet rigtig godt af, og det kunne jeg mærke bare, det havde en effekt. Så i løbet af de der 48 timer, jeg løb backyard til Backyard Masters, der vil jeg skyde på, at jeg har haft regulær søvn på 10 minutter til et kvarter. Så, og det er jo selvfølgelig enormt individuelt, hvad man kan klare, og jeg sidder også, du rystede på hovedet, Jesper, og jeg kan godt forstå det, jeg sidder også selv nogle gange sådan bagefter med den og tænker, det er sgu alligevel godt nok imponerende, at ikke en mand, men at jeg kan det. Men det kommer også til at blive et mål til 48 timer, at jeg ikke skal sove. Og så kan det godt være, at jeg kommer til et punkt, hvor jeg er nødt til at gå ind og lægge mig. Og så er fordelen jo så trods alt der kan man jo så tage en halv time sammenhængende, hvis det er det, der skal til. Så, men grunden til at ryste på hovedet var, fordi jeg kom til at tænke på en film, jeg har set, hvor en af dem, der løb, jeg kan ikke huske, om det var 102 runder eller 106 runder, han havde jo en hypnotiser med, så han bare lige sov, og så når han lige 10 minutter. Ja, det var ham fra Dead Cow Gully i Australien. Det var det var der, jeg havde set den. Yes, jeg synes bare, det var så vildt. Meget inspirerende og god film faktisk at se, som kan findes. Den kan bare findes på YouTube. Det kan også være, at vi skal lægge den ind i gruppen, hvis det er, Henrik. Meget, meget fascinerende faktisk. Og den sidste inspirerende film, jeg har set, det er fra i England, fra deres sidste backyard, tror jeg, hvor den er virkelig sådan også inspirerende, hvor de også holder øje med hinanden, og virkelig den der ånd der. Ja, og altså man kan sige, det er jo i særdeleshed noget af det, jeg synes, der er virkelig, virkelig interessant og spændende på backyardet. Det er jo netop, at det her, det er også derfor, det glæder mig så meget at kan se. Nu er der nogle af jer, der har video på, og jeg kan jo se, at der er nogle af jer, jeg kan genkende. Sige, om gud, vi løb sgu da sammen. Ja, lige nøjagtigt dig blandt andet, men det var jo dejligt at se også. Og så bliver man jo også varm i, altså jeg synes jo, at det er jo fantastisk, og det er jo også derfor, jeg selv arrangerer backyard-løbene i særdeleshed. Det er jo, at når man kommer til at også kan mærke det der med, at andre folk flytter grænser, altså
jeg kan ikke tage en skid ære for at Emma, hun satte personlig rekord til way out for eksempel. Men det gør mig sgu meget glad at mærke den der glæde der, den der stolthed, der smitter af på den der måde der egentlig. Det gør mig sindssygt glad at tænke tilbage på Henrik, da du løb de der 15 omgange op hos mig på en fuldstændig hjernedød rute, jeg havde lavet med 215 højdemeter og nedløb, der bestod af trapper og sådan noget lignende. Og alligevel så var der... Altså alligevel så kom du tilbage og synes, det var et fedt løb, og din far havde også masser af positive ting at lignende til, han havde hygget sig med det, ikke? Så på den måde, så synes jeg jo, det kan en rigtig masse. Yes. Jeg kan stadig huske, hvor ondt jeg havde i benene dagen efter, Morten, men det var en fornøjelse. Jamen, jeg kan godt forstå det. Det må jeg sige. Fedt. Er der flere spørgsmål, inden vi lukker ned for i aften? Jesper? Ja, det var bare lige i forhold til Morten nu, det der med multidagslandsholdet, det er jo for egen regning jo, så vidt jeg efterhånden har hørt rundt i byen. Og så var jeg bare til sådan et arrangement med noget OCR-træning, hvor at de arrangerede noget på en bane, og så overskuddet, så gav man 100 kroner eller et eller andet, og de penge, de gik så til en, der skulle til et eller andet sindssygt løb. Har I tænkt på et eller andet lignende, sådan at vi kunne støtte jer? Fordi jeg kan jo ikke selv løbe med, men jeg kunne godt tænke mig, måske hvis det bliver nemmere for jer seje mennesker at kunne gøre det. Jamen ved du hvad, nu bliver jeg jo sådan helt varm i kinderne. Jeg synes jo, det er så rørende, når der er folk, man ikke kender, for den sags skyld også folk, man kender, der har lyst til at investere noget af sig selv på den måde, om det kommer og dukker op og hæpper og sådan noget lignende. Det har slet ikke været på tanken, om det er fordi det er overvejende jyske afmålte mennesker, der står i ledelsen af multidagslandshold, der ikke lige sådan tænker, at det måske kunne være noget. Men det var i hvert fald værd, for det er helt rigtigt. Multidagslandsholdet dækker jo ikke nogen distancer, som ligger under dansk atletik. Dermed er der heller ikke noget Team Danmark støtte. Det er der nu i forvejen så lidt af, at det egentlig er noget, der næsten er værd at snakke om. Men der er ingenting, så ja, det er for egen regning og eventuelle sponsorer, som de enkelte kan finde. Så må jeg lige have fat i Bjarne og så sige til ham, at han må arrangere et eller andet sjov. Ja, jeg tror lige, vi skal... Nu når vi nok ind til VM, og det er også... Jeg snakker med ham i næste weekend, så vi skal løbe om natten ned i Skanderborg, bare hygge os, tror jeg. Så det bliver meget sjovt. Ja, prøv at se, om du ikke kan pitche den til det. Det var da en god idé i hvert fald, hvis det er. Og så hvis man kan kombinere det med, at man kan få lov at arrangere nogle løb, så er det jo bare endnu federe. Altså. Jo, bare et eller andet simpelt, ikke også? Hvor man kunne mødes og få lidt gode tips, og så kunne man give et eller andet for det agtigt, ikke også? Det kunne bare være fint. Fedt. Jamen fantastisk. Så Morten, vil jeg bare slutte af med at sige kæmpe stor tak for, at du stillede op og bidrog. Det har været ekstremt inspirerende og virkelig en fornøjelse at lytte til dine mange eventyr. Jeg håber, det har været en inspiration. Næste gang, og det er faktisk allerede den 29. Der er det noget lidt andet, fordi der er det Kåre Melgaard. Kåre, han er filosof. Han løber også, og han vandrer, men der kommer vi sådan til at fokusere lidt mere på den sådan filosofiske, eksistentielle del af det at løbe. Og du var lidt inde på det, og det er også noget af det, Kåre kommer ind på, nemlig at vi løber jo mod noget, når vi løber. Vi løber også fra noget. Og det er noget af alt det, han kommer til at dykke ind i. Så jeg håber, mange af jer har lyst til også at være med, når vi når dertil. Men kæmpe tak, Morten, for bidraget. Det har været spændende, og så glæder jeg mig til, jeg kommer jo til at gøre jer følgeskab nede i Ungarn. For mig er det bare et hygge og et træningsløb. Jesper mener stadig, at jeg skal løbe 300 km, så helt hygge bliver det jo ikke, men jeg får dog tid til at sove lidt, tænker jeg. Så, ja, det lyder dejligt. Ja, ikke? Jo, det vil jeg glæde mig til, Henrik. Fantastisk, i lige måde. Tusind tak til både dig, Morten, men også alle jer andre, der var med, og have en rigtig god aften. Hej. Tak lige måde. Tak, hej. Hej.